Kære kollegaer i Social og Sundhed, så er det blevet forår, og solen er heldigvis fremme om morgenen, sådan at vi kan begynde at se noget, når I nu cykler ud til borgerne. Og det er rigtig dejligt. Det har været en lang vinter, men vi har heldigvis været forskånet for de værste uheld, og tingene er gået faktisk rigtig godt hen over vinteren. 2012 er færdig. Vi har nu fået et regnskabsresultat for året, der er gået, og for første gang i rigtig mange år er den samlede social- og sundhedsforvaltning kommet ud med et overskud. Vores handicap- og psykiatriområdet har givet et overskud på lidt omkring 20 millioner kroner, og det vil sige, at samlet set balancerer vores overskud i forvaltningen. Og det er jo rigtig dejligt til at bidrage til kommunens kasse og til at bidrage til den samlede udvikling. Vi skal jo huske, at vi fik jo en tillægsbevilling på 50 millioner sidste år, så det er dejligt at kunne give lidt tilbage. Jeg vil gerne sige tak til ledere og medarbejdere, der har gjort et stort stykke arbejde, både på myndighedssiden og i udførerledet, for at det her skal kunne lade sig gøre. Så tak skal I have. Men I ved jo godt, vi hviler aldrig på laurbærrene. Vi er allerede gået i gang med at kigge på budgettet for 2014. Og der har byrådet meldt nogle rammer ud, som vi skal leve op til. Men tag det nu roligt. Vi arbejder, som vi altid gør med budgetarbejde, hvor vi inddrager ledere og medarbejdere i arbejdet. Vi får lavet vores oplæg, og så overlader vi det trygt til politikerne hen over sommeren og vælger, hvordan vi skal gribe budgettet an. Det er altid en vanskelig proces, men det skal nok gå. Og når vi nu snakker processer, så kan I se på Insight, at kommunaldirektøren har sat en værdiproces i gang. Og det er vi rigtig glade for i forvaltningen. Sønderborg Kommune har brug for at få et fælles værdigrundlag. Og jeg tror at lige, at jeg vil trække det op en gang mere, for vi har bedt jer om en ekstra ting i forvaltningen, ud over det kommunaldirektøren har gjort. Kommunaldirektøren har bedt jer om at pege på de personalepolitiske værdier, som vi skal arbejde med. Det vil sige, det er, hvordan har I det på jeres arbejdsplads? Hvordan har I det med hinanden? Hvordan skal vi omgås med hinanden? Og der har I fået en kasse ud med nogle opgaver og nogle brikker i, som I kan udfylde. Og det arbejde ser vi rigtig meget frem til. Men derudover, så er vi oppe og kigge i forvaltningen på vores mission og vision. Hvad skal vi i social og sundhed? Nu har vi levet som forvaltning 1,5 år, men vi har brug for at få sat mere retning på. Hvad vej skal vi hen? Og der har vi brug for jeres input, jeres forslag i de lokale LMU'er. Så derfor har vi lagt et par sider, som beskriver det her arbejde, og jeg håber, I vil tage jer tid til at udfylde det og sende det tilbage til forvaltningen, sådan vi i fællesskab kan få sat retningen på arbejdet i de kommende år. I den her periode er vi også ved at få afleveret en del af vores analyseopgaver. Vi har fået lavet opfølging på vores plejeboliganalyse, vi har fået lavet en boliganalyse på handicapområdet og på psykiatriområdet. Og jeg vil gerne sige, at jeg synes, det ser rigtig spændende ud. Og jeg håber på, at de kommende år kan komme til at foregå med faglig udvikling, faglige nye kvalitative tiltag, sådan vi kan få sat retning på også på de her områder. Jeg ved godt, der skal laves noget om, og vi skal flytte noget rundt, og det går både ud over medarbejdere og brugere, men vi må hjælpes ad om at få kørt en rigtig god proces. Og for mig er det afgørende, at vi får sat vægt på den faglige kvalitative udvikling til gavn for borgerne. Og så vil jeg også gerne sige, at der bliver snakket meget om økonomi i de her analyser, men hemmeligheden, eller man kan sige, målet er faktisk at skabe flere arbejdspladser på Als, end det vi leverer ud af kommunen. Sagt på en anden måde, vi vil gerne lave nogle bedre faglige tilbud i Sønderborg Kommune, og dertil skal vi jo også bruge flere medarbejdere. Så jeg tror, at vi i en lang periode på det sociale område til faglærte pædagoger og andre pædagogmedhjælpere og andre vil skabe nogle rigtig gode rammer for at få flere stillinger til kommunen. Og så håber jeg, at vi vil være behjælpsomme med at få udmøntet de her boliganalyser. Det er et stort arbejde, men de eneste, der kan hjælpe brugerne rigtig godt, det er selvfølgelig deres familier, og så er det jer som medarbejdere. Og det håber jeg, at vi kan hjælpes ad om. Til sidst vil jeg gerne slutte af med at sige, at i forhold til budgetarbejdet, der har vi også brug for jeres hjælp. Hvis I går ind på Insight, altså der på vores hjemmeside, der kan I se et lille felt nede i venstre hjørne, der hedder Min Forvaltning. Der har vi brug for alle de idéer, som I kan komme med i forhold til vores budgetarbejde. Det vil være rigtig dejligt, hvis I har nogle forslag, I går og pusler med derude og tænker på, hvorfor gør vi ikke sådan, så få det skrevet til os. Så gå ind på hjemmesiden på Insight under Min Forvaltning og kom med jeres gode idéer. Det koncept vil vi også bruge i efteråret, hvor vi vil prøve at lave en afbureaukratiseringsproces. Vi vil prøve at få fjernet alle tåbelige regler, hvis der er sådan nogen. Det kan også være regler, som vi faktisk ikke kan komme af med, som vi bare ikke ved. Men der vil vi også lave en proces på samme måde som med budgetarbejdet, og det vil jeg vende tilbage til i mit næste nyhedsbrev. Så indtil da, tak for arbejdet hen over vinteren,
og jeg vil gerne ønske jer alle sammen et rigtig godt forår, og jeg håber, I passer på jer selv derude. Tak skal I have.